i gang med en fyr, der skal trækkes ind fra en nabogrund på små 25 meter med et tierforspil og et godt kraftigt reb og et godt ankerpunkt. Og må vi se, om det lykkes. Og Carsten, du er på. Så kom den ned og ligge. Den store bandit. Hey Carsten! Skide godt! Vi fik ikke smadret nogen sommerhus. Det var herligt. Vi var heldige denne gang, ikke? Jo.